Ja, hej. Jeg vil nu vise jer lidt helt grundlæggende færdigheder i Excel og regneark. Det er meget de samme ting, man gør i forskellige typer regneark. Excel er jo et af de mest udbredte. Og noget man skal huske i Excel og i regneark, det er, at man skal kun skrive tal i cellerne. Hvis man skriver mellemrum eller tekst, så kan det eller bogstaver, så vil regnearket opfatte det, som om der står en tekst, og så kan den ikke regne med den værdi. Det vil sige, ligesom hernede, kun skrive værdier i cellerne. Er der overskrift med enheder, ja, så skriver man det her ovenover i kolonnen. Og vi skal lige have styr på, hvad en kolonne er. Altså her er kolonne A, det er kolonne B, det er kolonne C osv. Og række 1, række 2, række 3 osv. Så. Og her har jeg lavet en... vi skal også, hvis man bruger en europæisk dansk version, så skal man bruge komma ved decimaltal. Hvis det er en amerikansk version, skal man bruge punktum. Så. Så hvis I ikke kan få jeres regneark til at virke, så tjek, om I har brugt punktum i stedet for komma, for eksempel. Eller om I har skrevet noget tekst ind ved jeres værdier, fordi så virker det ikke. Hvis I skal lave diagrammer, når I skal lave diagrammer eller beregninger. Nå, her har vi en kolonne med ingredienser. Det er bare nogle tilfældigt valgte. Vi har en kolonne med vægt i kilogram, eller enheden. Vi har en kolonne her med klimabelastningen, CO2-ekvivalent per kilo fødevare. Og så skal vi regne den her ud på et tidspunkt. Og her har jeg sat nogle værdier ind, som jeg har fundet i den store klimadatabase. Men jeg mangler for grønkål her. Så lad os lige kigge her i Concitus store klimadatabase. Og der er jo rigtig mange ting her. Vi kan gå ned til grønkål. Vi kan også gøre det, at vi siger grønkål. Det er jo en grøntsag. Så lad os udvælge grøntsagerne. Sådan her, grøntsagerne. Og så kan vi sortere fra A til B, sådan nok de var sorteret. Men så kan vi gå ned her og finde grønkål, yes, og 0,29. Ja, det skriver vi her. Så 0,29 CO2-ekvivalenter bliver det udledt per kilo grønkål. Nå, så vil vi gerne, så nu regne ud, hvor meget bliver det så med de her mængder, vi har her. Og det kan man jo sidde og gøre manuelt. Og det er forholdsvis hurtigt. Man kan også skrive et lighedstegn og få regnearket til at hjælpe sig. Det er smartere. Specielt hvis man har mange data. Det er det hele taget smartere. Så kan vi skrive, at vi skal have kolonne, eller lige med betyder, at det er det giver vi regnearket besked om. Nu skal vi lave en beregning. Og det er den her. Og vi skal gange med den her celle. Ja. Og enter. Så regner den det ud. Ja. 1 gange 0,2. Eller 2,05, det er sgu rigtigt. Så kan man herover, så kan man trække ned her, og så regner den alle de andre ud. Man kan også, hvis man har mange hundredvis af værdier, så kan man bare gøre det. Så kan det være lidt langt at trække, så den lille firkant her, man kan også bare dobbeltklikke på den. Buff, så regner den ud til bunden. Så. Ja. Og så har den regnet det ud. Hvis vi synes, der er sgu for mange cifre på her, fordi det giver ikke mening at angive det med så stor mange decimaler, så kan vi ændre på det her, og så bliver det med 1 decimal. Ja, vi holder den med 1 decimal. Nej, vi vil godt have den med 2 decimaler. Puff. Sådan der. Ikke? Yes. Og så vil vi gerne have indsat en tabel. Der kan vi se, vi vil godt have, eller et diagram, vi vil have, og det er ingredienser her. I forhold til, at jeg holder på mit tastatur, så holder, hvis jeg holder kontrolknappen nede, eller jeg kan markere det hele, men det er ikke så smart, for jeg vil have dem her på x-aksen, og jeg vil det her på y-aksen, og jeg vil lave et søjlediagram. Så dem her først, holder jeg kontrol nede. Hvis I har Mac, så er det nok Command, I skal holde nede. Og så kan jeg nemlig markere 2 søjler her, 2 kolonner. Og så vil jeg indsætte diagram, hvor vil den hen?
Vi kan lige kigge på, hvilke diagrammer anbefaler den. Ja, den der kunne det jo godt være. Skal vi på det? Ja, lad os på det. Så. Og det, ja, bum. Så er den her. Så er der et diagram. Søjlediagram, som vi gerne vil have. Yes, og vi skal have enheder her på aksen herovre, så vi skal have tilføje aksetitler. Yes. Klima. Nej, så skal vi CO2 ekvivalent. Og heroppe ændrer vi det til klimabelastning. F måltid, eller ret, eller hvad det nu er. Sådan der, yes. I lå mærke til her, der er, det er den her, jeg kan bruge til at tilføje diagramelementer. Hvis I har Mac-computer, så plejer der at være en herovre i det her hjørne. Øverste venstre hjørne, eller så det øverste højre hjørne, hvor der står også noget med diagramelementer. I må I lige prøve at trykke på den, og så kan I tilføje akser her. Ups, der kommer også en aksetitel hernede. Der skriver vi ingredienter. Ingredients. Ja, uanset hvad. Og her skal man ændre på noget. Man kan også aktivere her. Søjle, eller kolonnen her. Y-aksen. Og så kan man gå ind og ændre på formatere aksen, eller tilføje andre gitterlinjer. Formatere aksen, det går her, så kan man sige, at maksimum vil vi gerne have til 5. Så ser den så sådan ud. Var det en god idé? Nej, det var ikke en god idé i det her tilfælde, men det kan man så gøre. Nu klikker jeg Ctrl-Z, så burde den rette det tilbage igen. Det gjorde den så ikke. Sådan der. Ja, nok om det. Prøv jer frem.